alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal vi tage noget rigtig flot på en iPad. Så først skal du trykke på den der malepen. Og så vælg din farve, du har lyst til. Lav en, så farve ind alt. Ej, den var ikke så god. Den her, og så tager vi den. Jeg tegner lige det her imens. Så skal jeg bare sidde der og vente og tage en snack eller noget. Se, nu når jeg tegner helt blå, så bare tage en farve igen. Tror jeg gør den fejl. Ja, det har jeg igen. Nu er lige nu testet forfra. Er det okay? Det tror jeg. Fordi det kan komme til at være en lang video. Og det håber jeg også. Jeg håber også, at den får mange views. Og det er hvad man kan lige at se. Jamen, så får jeg abonnenter. Og så får jeg penge. Og så får jeg skal male en meget lille en. Den der er sort. Så bare vælg en farve, som du har lyst til. Jeg tror det er bedre med den. Jeg kalder det en tutsuki, men jeg kalder det lige hvad jeg har lyst til. Den der, der er blå, der går op. Det er den, jeg vælger. Så skal I huske, at den på 100-100. Som jeg lige gør. Som bedre, så tager det lidt hurtigere tid. Men så er jeg bare venter. Så skal jeg bare gøre det sådan her. I behøver ikke at male den lige. Og så vil jeg tage sådan en lysegrøn og putte det om igen. Så det ser sådan her ud. Jeg gør lidt mere, okay? Så kan du sætte den sådan her ud, så kan du tage en farve igen, og så kan du bare farve den ind i midten. Og så det aller sidste. Det er sådan, jeg vil have den ser ud. Og så vælger du den der, som der går op. Ja, og så begynder du bare at dreje rundt. Og så kommer den til at se lige nogenlunde ud. Meget flot, tror jeg. Og så sådan her. Det kommer til at se ud. Jeg er glad. Vi ses. Hvis du liker og subscribe. Gør den. Like og subscribe nu.